Nå, hvor mange kom der ud den her gang? Vi fik desværre kun 2 æg ud. Ry Thomsen? Du vil gerne starte i IVF-behandling. Er du klar over, at der er en grænse for... Jeg er allerede blevet afvist 4 steder nu på grund af min alder. Bare hjælp mig. Vi når kun 1 forsøg. Kender du hende, Ry, fra tidligere? Hun plejer ikke sådan, kunne lide at være over hos andre. Er du okay? Ved du, hvad jeg plejer at gøre, når jeg har brug for at få noget ud? Hvad? Så skriger jeg. Hvordan går det med din behandling? Næste gang, så sker det, det kan jeg mærke. Vil du stadig huske Andy? Ja. Hvis det nu ikke går den her gang, så er der jo andre muligheder. Giv lidt mere tid. Jamen, jeg har ikke tid. Jeg er allerede i behandling. De har så valgt at afbryde. Hun er opaldet. Du skal ikke stå i vejen med mig. Torgel, jeg er så spændte. Tidspunktet er lige perfekt for Grøn. Så der findes et rigtigt og forkert tidspunkt. Jeg har desværre begået en fejl. Hvad laver du her? Du skal fortælle mig sandheden. Hvorfor lyver du?